Hej med jer. Nu er det tid til endnu en statusopdatering her fra byggepladsen i Djurs Sommerland. Vi er jo nået et godt stykke her med nyheden til 2024, som vi jo glæder os enormt meget til at præsentere for jer, når vi åbner her den 27. april til næste år. Som flere af jer helt sikkert ved, så er det jo et kæmpe droptårn, vi bygger. Det er 60 meter højt. Det kommer til at ligge her i Mexikoland. Der kommer til at være en super fed tematisering omkring det. Lige nu arbejder der rigtig, rigtig mange håndværkere på at lave de forberedende øvelser til tematiseringen. Der bliver noget med et køsystem herovre. Man går ind igennem sådan en kirkegårdsområde. Der bliver masser af udstillinger. Og så herovre bagved, hvor man ligesom nede i hullet, om man vil, der er vi ved at gøre klar til at bygge et kæmpe fundament, som jo skal holde det her 60 meter høje tårn, som bliver hovedattraktionen i 2024. Det er noget, vi glæder os utrolig meget til at vise jer. Forlystelsen, altså selve droptårnet, det produceres af en østrisk producent, som hedder Funtime. Det er faktisk nogle af dem, som har produceret nogle af de største droptårne i hele Europa. De er kendt for at lave et droptårn, som er spændende, og det er smooth. Det vil sige, når man sidder op i 60 meter højde, bliver droppet ned, så bliver det ligesom at flyve, når man ligesom går ned mod jorden. Og det bliver vel at mærke med 100 km i timen, så det kommer til at kilde i maven. Jamen, lad os prøve at gå ned til fundamentet hernede, som skal holde det her 60 meter høje tårn. Og der skal man lige forestille sig, at 60 meter højt, det er dobbelt så højt som piraten. Så jeg tror, alle sammen ved eller kan fornemme, at når man sidder oppe i toppen der, så kommer det til at suge eller kilde i maven, når man dropper ned. Og det er faktisk også derfor, vi har valgt navnet til forlystelsen, som kommer til at hedde El Grito. El Grito på spansk, det er skriget, og det er lidt det, vi tror på, at når man nu sidder deroppe, og man bliver droppet med 100 km i timen, så er der nogen, som kommer til at skrige under turen hele vejen ned. Og det, man ligesom skal forestille sig, selv det måske er lidt svært lige nu, så er det her faktisk kun fase 1 af hele ombygningen af Mexikoland. Der kommer vi til sæson 2025 og lave en ny stor ombygning herovre, således at når vi nu kommer igennem de næste par sæsoner, så vil man opleve et helt totalt forandret Mexikoland, som bliver helt unikt i Danmark og på et oplevelsesmæssigt virkelig højt niveau. Og status er nu, at inden jul, så har vi fundamentet, så er det helt støbt færdigt. Når vi kommer på den anden side af nytår, så kommer leverandøren Funtime og begynder at montere tårnet. Vi har en plan, der lige nu siger, at vi, når vi kommer til slutningen af februar måned, så har vi faktisk monteret tårnet fuldt ud. Så kan man se, at det står 60 meter højt. Nu håber vi selvfølgelig på, at vinteren ikke kommer til at genere os alt for meget. Så hvis alt går, som vi forventer, så i slutningen af februar måned, så har vi tårnet monteret, og så mangler vi kun i anførselstegn alt den omfattende tematisering, som skal bygges. Det her det bliver en super helhedsoplevelse, som vi glæder til at vise jer, når vi åbner den 27. april.